Vi lå en trav søndag den 1. december med prøve- og rutineløb afviklet kl. 12.40. Med 10 heste på startlisten og en, jeg kan godt afsløre, en del galopperende heste, så er vi altså her i gang. Finn M. Lassen var på besøg med Berlo i dagens prøveløb, og jeg kan da godt afsløre, at Berlo den, førte sit prøveløb hele vejen rundt. Her ser vi galop for Morten Kramers to Black Magic, men den finder der heldigvis for den i hvert fald benene igen og falder ned i en 4. og 5. position om et øjeblik. Men en dobbelt galop der for Black Magic, hvor den jo satte mange længder til. Vi så galop for nummer 5, Expect Unexpected. Vi så galop for 6, On the Pasture. Vi så galop også bagud for Come On, Comtesse. Og ja, der var faktisk en del med galop i dag. Det må vi bare indrømme. Berlo med sin blot 6.000 kroner på kontoen, 6.500, fører altså de første 500 meter efter 21,7. Og når FNM når op til kilometeren med et Berlo, så er det i tiden 20,6. 20,6, altså de første 1.000 meter på den førende Berlo. Cecilia German Jensen og Brian M. Jensen, far og datter der, ligger i anden, tredje position. Brian Møller Jensen kører 3 til Liquidjet, udvendigt på datteren, der kører Alfas Hot Soup. Cecilia Jensen der med Alfas Hot Soup på anden, tredje pladsen i øjeblikket. Black Magic efter sine galopper i første sving er den på vej op mod de øvrige, og jeg kan da også godt afsløre, den faktisk får fat. Men alt imens, at de går ned mod sidste sving, så er det tydeligt, at Finn M. Lassen har skruet op for tempoet og er ved at forlade sine, jeg ved ikke, om man kan kalde det konkurrenter i et prøverutineløb, men de sidste 500 meter, der skal jeg love for, at han sat fart på Finn M. Lassen og afvikle dem med en 15-2-notering. De sidste 500 meter, således at Berlo den faktisk rammer målstregen, som selvfølgelig helt sikker vinder. Berlo blev godkendt i tiden 18,2 for Finn M. Lassen, altså 18,2 godkendt på Berlo. Black Magic kommer tilbage også og bliver anden i det her prøverutineløb, og den bliver godkendt. To Black Magic gør det i 21,7. Til Liquidjet og Alfas Hot Soup, nummerne 3 og 4, de går rutineløb. Til Liquidjet løber 22,2, mens Alfas Hot Soup løber 22,6. Og en rigtig fin indsats der for Cecilia German Jensen med første gang for de store heste. The Unexpected, disket for galop, On the Pasture det samme. Evita Game godkendt for Christian Seier Christensen i 24,2. Fox Double Trouble er godkendt i 23,6. Der var rutine på F the Big New, mens T-Com On Comtesse også blev disket for galop.